Så kan vi se, at det er de her små fine tryk her med et tal og et nul på. Og når man trykker 0, så slukker den lyset, og når man så trykker på et tal igen, så tænder den. Og 0, så slukker den. Hvis man holder 0 nede, så kan man dæmpe belysningen, så det bliver mindre og mindre og mindre. Hvis man holder på et tal, så kan man jo skrue op for lyset. Så det er det, man gerne vil have det til at være. Men det der er i det, er, at jeg har to tryk. Det her og det der, de skal jo begge to nu kodes, så de virker til hinanden. Og for at det kan lade sig gøre, så skal man altså fjerne den der lille stjerneskrue, der sidder lige der. Og det skal man gøre på dem begge to. Så det gør jeg lige øjeblik. Se, så har jeg fået taget dem af. Og der er den, vi først har peget pæren op med, altså den originale her, det er den, som jeg har startet med at lægge de her pærer ind i. Så det er den, der regulerer, når jeg trykker på knappen her, så er den, der tænder og slukker for lampen. Den starter man med at trykke på den kodingstast, der er her, som vi også brugte, når man læser pæren ind. Så vi starter først med at trykke på denne her, og holder den selvfølgelig væk fra de pærer deroppe. Og så trykker vi først på den, og så trykker vi bagefter på den anden herovre, og så holder vi den nede i 10 sekunder. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så skulle de være kodet til at kunne bruge. Og det er de ikke. Det er dejligt, at man laver sådan nogle videoer her. Vi prøver en gang til her. Først den, der er kodet, og så bagefter den der, som man gerne vil kode. Nå, mærkeligt. Så prøver vi lige noget andet her. Sådan der. Nu har jeg også fået reset den. Så prøver vi en gang til. Det kunne være, der lå noget gammelt. Sådan der. Så lykkedes det vist. Men den er ikke helt nem, den der IKEA-ting. Så trykker jeg på 0. Hey. Et-tallet. Hey. Så prøver vi med den anden her, vi har her. Tryk på 0. Et tal. Sådan der. Nu kører det. Sådan læser man to IKEA-tryk ind. Det er ikke det nemmeste at læse dem ind, men altså, det jeg gjorde, det var lige at resette det. Så 3 minutter og 22 sekunder, så kan du læse din tryk ind, din IKEA-tryk ind. God fornøjelse. Hej.